Hverdag i Kairos gamle bazarkvarter. Koranversene bliver sunget ud fra gadens moské, og ved gadekøkkenet bliver morgenmaden øst op, stuet af bønner i et af de hule egyptiske brød. Det er tid til at meditere. Og for andre er det tid til at sørge for maden til endnu en dag. Måske er det i dag, det skal blive til det ugentlige æg. Ude i Nilens delta, omkring 250 km fra Kairo, er Thermotek ved at opbygge en af sine ægfarme. Det er en af de mindre farme, kun 22 millioner æg om året. Lokale arbejdere får et job med at få den nye teknologi op at stå, med håndværkermetoder, der har stået deres prøve gennem tiderne. Det er en lokal gruppe af forretningsfolk, der er gået sammen om at købe farmen fra Danmark. Danske håndværkere og eksperter er sendt ned for at hjælpe med opbygningen, og de bliver også i den første tid og hjælper med at få farmen i produktion. Om få måneder skal disse huse være fyldt, og ægproduktionen skal være i gang. Sæby Jernstøberi og Maskinfabrik har specialiseret sig i foderanlæg. Fra små, enkle møller til hele fabrikker. Fabrikken voksede for få år siden ud af de gamle rammer i Sæby centrum og måtte flytte uden for byen. Her arbejder i dag 170 mennesker. Sæby Jernstøberi har selv oparbejdet en betydelig eksport og har løbende folk beskæftiget på en række eksportmarkeder. Men samtidig går man ikke af vejen for underleverancer til andre firmaer. På ægfarmen i Nildeltaget venter fodermøller og foderblandingsanlæg fra Sæby på at blive sat op. Hvis vi skal basere hele vores produktion på som underleverandør, er det en meget farlig politik efter vores mening. Hvorfor er det det? Fordi vi har ingen føling med markedet, og vi kan risikere, at underleverandøren får større interesse i at sælge nogle andre produkter, og så pludselig står vi ud. Marked i en lille by uden for Kairo. For store dele af Egyptens befolkning er dette stadig dagligdagen, når der skal handles og købes mad ind. Fra landdistrikterne omkring byen bliver fødevarene bragt ind per bil, per æsel, per kamel eller per menneskehoved. Det er en handelsform og en forsyningsform, der har slået til i århundreder, men i dag slår den revner. I de små bysamfund uden for Kairo og rundt om i landet kan det stadig gå, men i Kairo med mere end 10 millioner indbyggere slår formen ikke længere til at skaffe mad på bordet hos alle. De gamle handelsformer bliver fortrængt, der bliver flere supermarkeder, og centrale fordelingssystemer erstatter de gamle systemer, hvor den enkelte leverandør eller små handlende fra landet tager ind til byen med deres varer. Samtidig gøres der en bevidst indsats for at ændre ernæringen. Egyptisk mad er mest planteretter. Bønner, linser,
ris, ærter står for meget af menuen. Protein, for eksempel gennem kød og æg, er et særsyn derimod. I dag produceres i Egypten godt 2 milliarder æg om året. Det er et æg om ugen til hver egypter. Hvorfor købte de nu netop den slags anlæg af os i Egypten? Hvorfor er det ikke af vesttyskerne eller italienerne? Rent prismæssigt kan vi nok konkurrere med de fleste andre lande. Vi har en effektiv produktion her, og desuden så har vi af politiske årsager et godt renommé i de arabiske lande. Danmark som sådan er vellidt, og der bliver altid set med positive øjne på besøgende fra Danmark. Hvorfor? Både officielt og privat. Hvorfor? Mange af de større lande har jo rent politisk været ude for at skulle tage stilling til nogle af problemerne i Mellemøsten. Og der har man måske mere lyttet til, hvad de store lande har udtalt, end hvad de mindre lande har sagt.